Jeg tror, det lyder også til Lundegård. De var ikke specielt vilde med at få en års den ekstra gang. Nej, de ikke. Nej, så sagde jeg, at vi tog det igen i problemet. Ja, okay. Så jeg spørger ham lige af her. Ja, når vi må blive med. Fordi så kunne du godt få hånden målet ud. Det kan du godt, og så kan du måske sætte de selvhedsplaner for målet. Det skulle godt være også gang. Ja, de kan godt få en der. Ja, det var. Det står lige Lundegård. Fordi målet har ikke nogen overside kamp. Det er lige en anden mand hen. Jo, du satte nok på den igen. Jeg tror godt, vi har 2 der er ikke så meget så lad os tage et godt til. Jo, det er kun for tæt på. Kom så, Magnus, nej! Men er du her på den her bane? Ja, så passer bare lidt. Vi har også en 30. Mathias, vent på bold. Så er det Lundegård Slagslund. Yes, godt. Må jeg ikke? Ja, godt. Vi kan bare en billede.